Vi må ikke ved den. Hvad du gerne spørge om så? Nej. Nej. Hvad Simon? Nej. Man kan se på, om det er der eller ej, og det vil jeg. Hej. Hvor mange år er det siden det der kæmpe ud? Tillykke med fødselsdagen, far. Tak. Det er i dag. Sebastian. Vi har stået 3 minutter. Vi har stået 3 minutter. Goddag, jeg står derude for, og I så ingenting. Tillykke med fødselsdagen. Goddag. Er de her også? Ja, ja. Nej da. Nå. Der er det. Hey, nej, det var 4. Hvor mange gange er det? Er det video? Ja. Er det også digitalt? Men vi går ind på det her. Okay, hvem var der vandt der? Jeg vandt. Hvem var det ved nummer 3? Det er der ikke, der ved. Han blev nummer 2. Og John er vandt. Nej, hvem fik tredjepladsen? Ja, hvem fik tredjepladsen? Det var det sidste flammekaster. Okay, jeg tror, hvis jeg bliver ved med den her, så brænder den af, så. Nu går de altså ud af alle